Han har nøglerne, og de har sendt ham hjem. Nej, vi har ikke sendt ham hjem. Han vil selv hjem. Nej, jeg er uden by egen. Ja, det er rigtigt. Det var sådan, det blev formuleret. Ja, for helvede. Skal jeg ikke filme? Du skal da filme, fordi du er lækker. Så med billeder. Charlie! Det skal Charlie! Godt hjem, ikke også? Det går helt amok derude nu. Jeg står foran der, hvor alle politiet er. Nej. Jeg kan se på området der, hvor jeg står. Du skal gå ud og komme hos indgang. Foran, tag Mike! Hvad fuck er Mike? Jeg har brændt mit ansigt med fucking peberspray, man! Fuck, jo! Dennis, tag det roligt. Er det så svært at stå stille? Skal ikke komme over det, mine venner? Skal det her? Hold lige, jeg går lige tårnet. Så hold på det her godt. Du skal ikke tage den fra mig. Det er min gode ret. Nej, du har ikke. Jo, det er så. Hold med også, om jeg gør en skid. Har du filmet alle? Ja. Nå, man, min hånd er ved at prøve på det. Fuck! Ja, fuck, man. Du brændte på ansigt. Det er fuck, det er peberspray. Lad nu min kammerat komme over, mand! Nå! Fuck! Giv ham et chok! Jeg kan ikke lade min venstre hånd, mand. Nej, mand. Sådan, Bjørn! Lad være at skubbe til mulighed. Lad være at skubbe til mulighed. Hold ikke for den idiot. Bjørn, sådan, mand! Bjørn, derovre! Bjørn, fyld, derovre! Det skal du ikke bestemme. Du skal ikke gå derhen. Jeg er i min gode ret. Jeg er i min gode ret. Jeg er i min gode ret til det. Du skal ikke skubbe til mig. Du skal fandme heller ikke skubbe til mig. Når jeg siger, du skal gå væk, så skal du gå væk. Forstår det? Jeg er i min gode ret til at filme det her. Det har du, men du skal ikke gå derhen i politiforretning. Jeg filmer det fra en afstand. Jeg filmer fra en afstand. Siger sidste gang til dig. Over på den anden side. Så længe det er en politiforretning, så filmer du det. Kør. Så bliver han anden. Han har du gang i!